Morten Schmidt, I vinder i dag 4-2 på udebane mod Lemming. Hvordan forløber kampen så fra din synsvinkel af? Altså, jeg synes, det er en meget rodet kamp. Nu gør det banen heller ikke det nemmeste at spille på, så meget rodet. Kommer bagud foran, og så kommer de på 2-2, og så stikker vi fra dem. Vigtig sejr, men stadig ikke helt nok. Du scorer selv i dag til 3-2. Hvad tænker du, da du skyder til den bold? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tænker. Altså, jeg tænker bare, at den skal hakkes ind. Og det lykkes, heldigvis. I er nu næsten sikre på at blive i top 4. Der mangler dog et enkelt point i de næste to kampe. Hvilken indstilling går man ind til næste kamp med? Jamen, ligesom alle andre kampe, vi er gået ind til kampen med. Altså, at vi skal vinde kampen, og så skal vi have alle de point, vi kan få i de sidste to kampe. Og så skal vi spille Jyllands 8 efter jul. Du har scoret en del mål i den her sæson for FC Djursland. Sådan rimelig okay i dag. Hvor spiller du næste sæson? Jamen altså, jeg har ikke nogen planer, så jeg regner med, at jeg spiller i FC Djursland. Tak.